Ejsa, du ser sørme bekymret ud. Hvad tænker du på? Alt for meget, det siger sig selv. Hvem er du? Benny Bæver, distriktets overbæver. Og alle tiders mestersvømmer. Du kunne vist godt bruge et par lektioner. Ha, jeg kan svømme, klatre i træer og svinge fra gren til gren. Bedre end dig. Skal vi ved? Ja. Over til den lille ø. Klar? 1, 2, 3 nu. Hey, det er uretfærdigt. Nå, hvis det skal være på den måde. Pas på! Wow! Hvordan gjorde du det? Det er en gammel junglehemmelighed. Haha! Jeg vandt, du tabte. Hvad? Vi kom i mål samtidig? Ja, det er mine ordre! Der er nogen efter mine børn! Så gør dog noget, en eller anden!